du nu kan gennem Handle Vlogs. Tusind tak for det. Jeg står herude ved Nytårsgården igen. Vi skal lave en kæmpe test på det fyrværkeri, jeg fik fra sidste video. Hvis du ikke allerede ser den, så hop der ind og tjek den ud. Vi skal i dag fyre en masse krudt af fra både World of Fireworks, krudtteltet og Nytårsgården dem selv. Og bag kameraet, der har jeg så også tidslinjen med. Yes, jeg er med. Jeg glæder mig utrolig meget til den her affyring. Der er sådan en hel masse krudt. Det bliver så nice det her. Jeg hørte, vi også har Santo Domingo, og det glæder mig til at se. Jeg har ikke set det i virkeligheden. Og du fik også en frontline fire i sidste video. Ja, det var min løn. Det var din løn for sidste video. Det skal man jo have, altså. En gang imellem. Så tak for det. Det var så lidt. Vi har en helvedes masse batteri her bag os. Det er altså svært at se nu, for der er ikke særlig meget lys hernede. Men vi skal til at i gang med at skyde dem alle sammen af, så det kan kun blive godt. Vi starter ud her med frontline fire. Den har altså glædet mig rigtig, rigtig meget til. Det der, det var frontline fire. Hold kæft, det var et fedt batteri, mand. 1000 gram krudt. Det er sindssygt fedt, og jeg er glad for, at jeg får et af dig. Ej, det var mega fedt. Jamen, jeg troede også bare lige, at det faktisk kun var det ene, men det er jo compound, altså der er jo to i. Men jeg synes bare, det virker bare som om, at den stoppede ret længe, og så tænkte jeg, nå, det var det. Det er helt klart allerede en af mine favoritter. Nå, nu skal vi til det næste. Jeg tænker, vi tager noget krudtteltet nu. Det er Mega White Series 7. Det er et lille bitte batteri med 921,5 gram krudt i, og det er 25 mm. Okay. Krudtteltet. Har man lige lov at være her, eller hvad? Kæft, det var fedt det der. Der var virkelig knald på. Det står lige her. I får også en lille lærer, kig. Nu skal vi til HM Fyrværkeri. Fra Reversa. Det bliver spændende. Det er et vinkelbatteri med 49 skud. Det skal nok blive fedt. Lad os prøve. Yes. Så smæk på. Det var hurtigt. Det gik ret hurtigt. Men det var fedt. Og der var god spredning på dem. Kan det passe, det ikke tager længere tid det der? Mega Purple Series 5. Kom med det. Ja. Der er jo ikke meget at sige til det der. Det var vist en fuser, tror jeg. Det må det være. Altså der er jo en reservelunde på, men tør vi det? Jeg tror lige vi skal vende lidt. Ja. Jeg er fyrværker, jeg tænder den for jer. Hvad fanden er det her? Det er sådan en stormen. Eller sådan en nederen en. Sådan en her. Den tager alt vejr. Alt slags vejr. Det skød jo så finalen til sidst, kan man sige, fordi vi tog reservelunden, ikke? Ja, det var rigtigt. Så det var reservelunden der. Det var et batteri omvendt. Ja. Velkommen til Ultimate City Trip. Rejsen starter jo. Vi starter med London. Den har jeg med i sidste video, og det var det første batteri, jeg startede med. Så vi skal op og søge Big Ben. We'll be right back.
så tager vi det største batteri, Santa Domingo. Og nu. Op, op, op. Kæft, det er høje, de der. Okay. Hvor er fedt. Let's go, mand. Åh, oh, det var et fedt nice batteri. Sidste batteri. Mega Black Series XVI. Selvom det der batteri skal faktisk fyres af to på en gang, så er det altså helt udmærket alene. Så blev vi altså færdige med at fyre af. Der var sindssygt meget krudt. Det var mega fedt. Det var nærmest en hel nytårsaften. Det var virkelig fedt at se i virkeligheden, så det har været en kæmpe succes. Ja. Tak til Nytårsgården, fordi I gav mig muligheden for det her. Og tak fordi jeg måtte være med. Jamen tak fordi du gad være med. Selvfølgelig. Glæder jeg til vores nytårsaftenvideoer sammen med Firework Brothers. Jeg kommer til at vlogge, Hannibal kommer til at vlogge, og det gør Firework Brothers også, så det bliver fuldstændig sindssygt. Det skal jeg altså glæde jer til. Ellers vil jeg bare sige, kan den her video ramme 300 likes? Det jeg tænker jeg godt, vi kan. Ja. Ram subscribe dernede, det er nemt, hurtigt og gratis. Ellers vil vi bare sige, du var til at klikke ud af Hannibal Vlogs. Tusind tak for det.